Hvad så alle sammen, og velkommen til Champions Manager 24-25. Starter om 3 dage. Det er tid til at lave vores hold for Champions Manager 24-25. Det er spændende at se. Er der nogle hidden gems? Hvor meget koster Morgan Rodgers? Det er det, jeg nok mest skal tjekke på. Jeg tænker måske, han kunne være lidt billig. Men nu har vi set ham, hans sæson har haft. Den kunne være sindssygt, så... Ja. Den dyreste er selvfølgelig Haaland. Kun 10 mil, du. Så man kunne godt have ham. At næsten alle en har ham, altså. Men nu ser vi det. Hvad? Det bliver... Til... Morata overvejer, hvor han er så dyr. 7,5 mil, der er 0,2, der har ham. Men ja, lad os se på populariteten, altså. Lad os se, hvad vi har. Og så senere i dag, der kommer 3 videoer. Senere i dag, så kommer der selvfølgelig predictions på Premier League. Altså en PL-video, og så kommer der også selvfølgelig fodboldvideo nu. Hvis vi nu prøver at starte med at sætte Haaland af, så vi har ham. Så skal vi have nogle billige, Ruben Dias faktisk relativt billig. Jeg begynder, at han laver selvfølgelig ikke mange mål, men bare fordi han er så billig. Smeichel på mål, rundt til andet. Der er så mange, der har ham, det er bare fordi han er dansk. Han er faktisk her, Morgan Rodgers, 2,5. Jeg havde faktisk forventet sådan omkring 3,5-4. Altså, han var billig med 2,5. Altså, det skal man i hvert fald have. Bobby Jan, der også har haft en godt EM. Også meget god her, selvfølgelig. Ham her, den nye Nicolo Savona, der starter inden for Juve. Meget god her også. Det er lidt mere billig. Hvis vi så skal have en, der kan bumme. Så nogle kasser af assistent, så den er godt at få Olmo ind. Og så godt at få en... Okay, det er så bare satsende, når det er sport, ikke? Det er sådan, jeg synes, det er satsende. Johnson kan vi godt tage for selv til, han er kun 2,5. Så går han til Olise 3,5. Og så har man 17, så kunne man få Mbappe op foran, og så her. Han her. Lad os lige se. Kunne man så tage Valverde? Kun 3 til målmanden, det kan man ikke. Hvad skal målmanden være? Michael selvfølgelig billigt. Jeg kunne også godt bare tage Michael. Man kunne godt tage Smeichel. Og så få en spiller til 4, men... Helt om man ikke slog og slag. Sådan her. Og så gør jeg det her. Og så blev videoen 3 minutter lang. Men det er faktisk ikke særlig dårligt. Hold af det der. 0 kroner. Så må vi være på perfekt. Så vi har Smeichel og Johnstone. Og det er det, så har vi Savona for. Juve, Ruben Dias er ude på City. Rodgers for Villa, vi har for Bjarne Hortis, for PSG, Olmo for Barca, Slovosleje. Og det er jo for Lambabel for Real og Ulysse for Bayern. Så vi har 9 forskellige hold. Der er kun lige Celtic og City, hvor vi har for samme hold. Og der er nok nogle af dem, der sidder inde her, men der er 9 forskellige hold. Eller hvad? Nej, fair nok. Så er det faktisk en rimelig solid hold. At gå med. Så det kunne selvfølgelig være en hold. Så vi trykker lige fortsat hurtigt. Bare lige så vi har det. Giver os selvfølgelig en... Første runde. Det er bare det første. Hvem skal man give captain? City møder Inter på hjemmebane. Og Madrid møder Stuttgart på hjemmebane. Det er vist klart nok, hvem man skal give den til. Hvad? Okay, den er bare ikke gennem. Fanden. Jeg kan nok godt huske det.
prøver. Giver den til Mbappe. Mbappe. Mbappe og Haaland kan vi. Let's go. Og jeg skal nok lave min liga. Jeg ser lige, om man kan vinde nu. Hvis der kommer nogle giveaways, så jeg ikke selv behøver at betale. Så bare roligt. Om et par dage, så kommer der et link ned i den. Det er den her, hvad hedder det? Video. Så kommer der et link ned i den her video. Jeg vil skrive den her video. Men jeg tror faktisk, det er lidt fint nok. Jeg ved, at der er mange forskellige klubber. Der er 9 forskellige, 2 gange selv til 2 gange til det. En Juve, en PSG, en Villa, en Barca, en Liverpool og en Real og en Bayern. Hvis de bare alle forskellige kan få nogen, så kan jeg godt få en god så. Ja, det kunne jeg faktisk gøre. Så jeg tror faktisk ikke, det bliver skudt. Det er ikke sådan en lang video, for jeg er faktisk meget tilfreds med det her hold. Så jeg skulle både Haaland og Mbappe. Og så har vi også Olmo og Flugelsberg, der kan lidt. Og ellers, altså, så er det bare nogle billige spillere, men nu, altså selv Ulise, Morgan Watches, de kan godt gøre et eller andet. Jeg tror faktisk på det her hold, så jeg vil faktisk sige tak for den her video. Meget kort video, men ja. Du får jeg med min hjem. Færdig nu. Vi ses. Vi må have det godt derude. Hej.